Distriktsguvernøren venter på helikopteren på landingsbanen i Camp Price. Han er på vej op til den nordlige del af sit område. Et område, hvor drab og likvideringer ofte forekommer, og hvor forståelsen for centralregeringen i Kabul ikke er stor. Au, simpelthen muskler der, og på det khatar så delt der mus jo de polis og mamuriat nader lode. Mus var du så endda delt der polis og mamuriat, milli polis og mamuriat i jat ku, så aga der halgu stundje. Ja, kom jinai pish kilt der germuna kiji, aga barasiki. Au der halgu sara rozmara. Der halgu der jvanana der para khizmat buki. او نور خلق تشویق کی او دلتا یو د امنیت بازار منتسی او بسازوی تعلیم تربیه صحت زمینه مساعده سی مسا har distriktsguvernøren sin mentor Nils. Det er Nils opgave at mentorere guvernøren, så han ved hvilke problemer der skal drøftes på dagens outreach tour, som mødet også bliver kaldt. Vi ser dem jo omkring byen og tæt omkring byen, der gør de det selv, der kører de selv ud nu. Nogle gange så ved vi ikke engang de kører ud. Men til det område i Hyderabad, som ligger så langt væk, der er vi stadig nødt til at støtte med for eksempel en helikopter for dem derop. For ellers tager det alt for lang tid, og det er også en lille smule farligt stadigvæk at køre derop til. Nils er en ud af 6 rådgivere, der skal hjælpe administrationen i Garesk inden for sundhed, uddannelse, landbrug og erhverv. Og det er altså Nils, som er politisk rådgiver og mentor for distriktsguvernøren. Ja, i praksis så er mentorering også svært, og jeg tror, det er endnu sværere herude. I virkeligheden så taler jeg med ham, og så prøver jeg jo at tage udgangspunkt i, hvor han står, og hvor distriktet det står henne. Og så snakker vi os lidt frem til, hvordan og hvorledes. Jeg er nødt til at give ham nogle få idéer en gang imellem, men så ellers understøtte ham i det, som han egentlig selv vil, så det bliver en bæredygtig afghansk løsning. Au, så der er khoshalem, delta dva bakhsha Danmark khalak kar kavi, jo pa nizami bakhshki, så der khalgu da amniyat da tamin da fara shpa ura ziyar basi, au kurbani var kavi. او دوام بخش که چیز ما سره پا ملکی اداره که دا بسازوی و دا پروژو او دا خلگو دا روزانی جوان دا پاره کمی آسانتیا چی دی دوی را تا برابروی زورتا دیر منه نکوم او دا دوی کلنی دلتا دا ستاینی واردی I dag kan det være de her folk, som Nils skal arbejde sammen med. Men det betyder ikke, at det er de samme i morgen. Et af de problemer, vi i hvert fald møder i Afghanistan, det er, at der er stor omskiftning af mange af de her district officials, som vi kalder blandt distriktsguvernøren. Så når nu kommer en ny distriktsguvernør til distriktet, så tager det noget tid, før han ligesom lærer distriktet at kende og lærer folk at kende. Og der spiller jeg nok en rolle i forhold til ligesom at give ham nogle hints og fortælle ham lidt om, hvad distriktet er. En lille smule passivt, så han selv danner sig sin mening om det og selv begynder at arbejde med det, men alligevel hjælper ham med at komme sådan lidt hurtigt up to speed. Nils' job er at blande sig, men ikke for meget. Og han har et mål for øje. Overflødig. Så når de gør det hele selv, og de ikke kommer og spørger mig først om noget, og der er vi efterhånden tæt på at være på mange områder. Men når jeg er rigtig overflødig, og jeg bare kan gå i gym her eller tage en løbetur ind i Price, så er jeg rigtig glad. Now I think the helicopter is here.